Og Kap Verdøerne her, vores fly ligger heroppe et sted. Der. Yes, men videoen er lige splittet. Det er så Western Sahara, det er så Marokko har besat det vestlige Sahara der. Der er både, der er sådan en Polisario, der er sådan en oprørsbevægelse der, der kæmper mod Marokko. For selvstændighed af Vestsahara her. Det hedder Polisario. Jeg kan ikke huske historien, men det, det tror jeg ikke, der aldrig har været selvstændigt. Jeg tror ikke, der har været et selvstændigt land her, der hedder Vestsahara. Men der er en oprørsgruppe, der hedder Polisario her. Der er også nogle flygtningelejre, der har været i mange årtier. Og Marokko, de udvinder noget fosfater og noget mineraler her, som de sender til Europa. Yes. Som aktivister prøver at finde ud af, hvem køber og sådan noget. Så hvis du ser noget, der hedder Free Western Sahara og sådan noget, så er det det her. Der har vi Lazarote her, kanariske, så er det jo kæmpestort Marokko. Så det er sådan et pult, når man rejser turist i Marokko, så skal man ikke begynde at diskutere sådan noget med Western Sahara og sådan noget. Altså det er sådan ømfindigt politisk, ligesom hvis man er gæst i Israel eller en jødisk hjem, så skal man ikke sidde og begynde at diskutere og besatte Vestbred og Gaza og alt muligt. Sådan ting, ligesom hvis man er på søg i Tyrkiet, skal man nok ikke diskutere, at de har besat Kypern, hvis man er der. Hvis man er på den tyrkiske del af Kypern, så skal man ikke begynde at... Ligesom med Kina, så skal man nok ikke diskutere alt muligt med selvstændighed, Taiwan og Hongkong og alt muligt mærkeligt. Så det er meget godt at vide sådan noget, det er, at der er nogle problemer der med Western Sahara, og hvis man ikke skal støde marokkaner. Yes, men der er jo langt der, og vi kan dog nok se, kan ikke se, Gran Canaria ligger derude i horisonten. Og vi kan se Fuerteventura her. Og Gran Canaria, kan lige se spidsen af den. Yes, jeg skulle have nået at stoppe videoen. Nej, der ligger selvfølgelig også lufthavn her, men også, man kan ikke gøre det midt i flight. Man kan gå ind og klikke, så kan man se, hvor der ruter til, så kan man prøve at skrive ned. Altså på et papir, hvis man gerne vil ud til den lufthavn her. Så må man altså klikke, og så må man prøve at finde ud af, hvor, altså hvilken forbindelse den her lufthavn har. Den er jo nok, der er nogle ugelige flyvninger på den måde. Altså hvordan man kommer herude sådan nogle steder, det må man skrive ned på papir. Men ved du hvad, vi skal have noget strøm på kameraet, så er vi nødt til at stoppe. Hvis jeg skal nå lige at have 10 minutter strøm på. Så jeg lige sætte en anden kort del, og så kan jeg lige nå at komme med her. Hej hej. Klokken er 10:01, vi er nødt til at få noget strøm på kameraet, inden vi lander.